inden I ser det her show, så skal I huske på én ting. Hvis det, jeg viser jer her i det her show, det viser sig at være noget lort, så smadrer jeg det. Fuldstændig. Nogle gange så bliver jeg bare introduceret for et eller andet, der er så vanvittigt, så jeg simpelthen bliver nødt til at gå ud og købe det. Og sådan er det med den ting, jeg skal vise for jer i dag. Den her gang, der er det den her Magic Gin, og det er et legetøj. Og den skulle efter sigende kunne gætte, hvilken som helst dyr det er, du tænker på ved at stille nogle spørgsmål. Lad os prøve at se, om den egentlig kan det. Der står her, at man kan sige okay, ja, nej, det ved jeg ikke. Nogle gange sig det igen og gå tilbage. Og så taler den både dansk og norsk, og den kostede 50 kroner i bog og idé. Men lige så vi kan få pakket pisset ud her. Hvad fanden gider jeg have? Så er den så kværket her med sådan en. Her er den så. Så er stor den, ikke? Og selvfølgelig så skal vi fat i en skruetrækker, fordi den skal have nogle batterier. Og hernede bagpå, der er der dansk-norsk. Okay. Hvad så? Der er en knap på næsen, er en knap. Jeg ved, om det er start, stop. Skal jeg lige finde en skruetrækker, der har nogle batterier i den? Se ud som om den skal have tre AAA-batterier. Det er tre batterier, og den ene skal simpelthen begraves dybt nede i maven på den her. Så fik jeg endelig mosset nogle batterier i, og jeg tænker, vi udfordrer den her. Jeg skal trykke på næsen her, og så bla bla bla, og så skal jeg altså tænke på dyr, og så skal den stille mig nogle spørgsmål og sådan noget. Men jeg tænker, lad os kun give den her et forsøg. En skide chance for, om den her den virker eller ej. Fordi jeg har lige været ude og købe en ny hammer. Fordi jeg så godt min sidste video, og så nogle af jeres kommentarer, og jeg tænkte, I var ikke helt tilfredse. Lokke, vi er ikke tilfredse, vi vil have mere smadring. Det går jo ikke med sådan en lille hammer. Desværre, så har jeg allerede lavet en video, som udkommer her på fredag. Hvor jeg også bruger den lille hammer. Og ja, jeg er så ked af det. Jeg er så ked af, at den smadring den ikke var god nok. Og jeg kan godt selv se det, og jeg undskylder. Men fordi at I var så utilfredse, så tænkte jeg, fint nok. Det bliver jeg nødt til at gøre noget ved. Og hvad har jeg så gjort? Jeg er simpelthen ude at købe den her banehammer. Den vejer 4,5 kilo, og det er 120% ren testosteron mandighed, klar til at smadre alt. Og jeg tænker, fuck. Skal jeg lige smadre mit bord også? Jeg tænker, hvorfor ikke starte ud med den her lille satan her? Lad os sige, vi giver dig en chance, lille satan. Hvis ikke du gætter mit dyr, som jeg har i mit hoved, eller som jeg også fortæller jer. It's hammer time, bitch. Lad os prøve. Dyret, som vi tænker på, vi tænker. Hvad skal det være? Hvad fanden skal vi tænke på af dyr? Jeg tænker, giraf. Giraffer, det er ikke noget, som man normalt vil. Ja, det tror jeg ikke. Det ved jeg ikke. Vil man gætte på en giraf? Det ved jeg ikke. Elefant? Giraf? Vi tager giraf. Jeg trykker på næsen. Lad os komme i gang. Hey, en ny ven. Skal vi lege? Okay, han har tydeligvis ikke set min hammer. Kan du lige øjnene, de sådan lyser? Jeg ved ikke, om I kan se det. Prøv at se. Han snakker. Okay, når du er klar. Så tænk på et dyr. Det forstod jeg ikke. Det var giraffen. Jeg sagde, okay. Så stiller jeg dig et par spørgsmål. Bring it. Du skal svare ja, nej, eller det ved jeg ikke. Du kan også svare nogle gange. Okay. Ja, skal jeg sige noget? Har det her dyr tænder? Ja, det har den. Okay. Har den? Har det kun fire ben? Ja. Okay. Jeg ved, om du ikke kan tage insekter. Kan det her dyr springe? Ej, det tror jeg sgu ikke. Nej. Det er meget interessant. Har det her dyr en lang hale? Sådan. Hvad svarede jeg? Har det her dyr en lang hale? Ja. Yeah. Har den ikke det? Det er ikke sådan en lang. Det er sådan en lille. Det må jeg sige. Er det større end en mikroovn? Ja.
Er det her dyr meget stort? Ja, det er meget stort. Det tænkte jeg nok. Jeg ved, om jeg svarer forkert med nogle af dem. Har det her dyr pels? Ja. Sådan. Lever det på savannen? Ja, det gør det. Okay. Jeg tror ikke, det bliver ret meget om giraffer. Er det venligt? Ja. Ja. Er det pletter? Aha, det må jeg sige. Jeg har det. Eller, jeg tror jeg det. Du tænker garanteret på en giraf. Så havde jeg ret. Ja. Hvordan? Fuck! Jeg var den bedste. Fuck you, man. Fuck dig. Giv mig min hånd. Tør du prøve igen? Nej!